Hej sportsfans. Hej sportsfans. Jeg viser jer lige, hvordan man laver den sidste opgave til lektion på fredag. Vi har en ligning, der hedder 5x plus 6 er lige med 36. Vi starter med at fjerne tallene på den side, hvor 5x står. Nu står der så kun et tal, og det er så et 6-tal. For at fjerne det 6-tal, så bliver vi nødt til at trække 6 fra. Undskyld det der, det var ikke meningen. Nu har vi 6 minus 6 på den ene side, og 36 minus 6 på den anden side. Og det giver så, at 5x nu er lige med 30. Det der 6-tal herhenne, det forsvandt jo helt og aldeles. Og 36 minus 6, det gav jo 30. Vi skal have et x, der står tilbage. Hvordan gør vi så det? Jo, vi bliver nødt til at dividere 5x med et tal, for at få det til at blive 1x. Hvad skal vi dividere 5 med, for det til at blive 1? Så kun et tal, vi kan dividere med, og det er så 5. 5 divideret med 5 giver jo 1. Hvis vi dividerer med 5 på den ene side, så bliver vi også nødt til at dividere med 5 på den anden side. Og det gør jo sådan her. 30 divideret med 5. Hvis 5-tallet forsvinder her, står der jo kun x tilbage. 1x. Så er x lige med 30 divideret med 5. Og 30 divideret med 5 giver 6. Så x er lige med 6. Sådan. Så skal I lige huske dobbeltstreg under selvfølgelig også. Det var det. Håber ikke, at det var svært. Hvis det var svært, jamen så prøver vi at snakke om det i kommende uge.